Fuck, det var en god sang, klasse. Så download. Classy, vil du se videoen jeg lavede? Classy, vil du se den video jeg lavede? Jeg er faktisk lige færdig nu med den. Så jeg sætter uploader den, begynder at uploade den nu til YouTube. Så kan du se den i morgen. Mit pik er hård. Mit pik er hård. Min pik er hård. Min pik er hård.